Rune, kan du ikke fortælle, hvad det er, du har med? Jo. Hvor de er fundet henne og sådan noget? De er fundet af en henvender inde i en garage. Det er en mor med 2 killinger, meget små killinger. Okay. Man kan lige have dem dernede. Ja. Meget kælenkat, uden chip, uden øre, tatovering. Ingenting. Og de har fremlyst på Facebook, og jamen alle de kender og alt muligt. Og der er ikke nogen, der mangler den? Ingen mangler den. Hej. Maria, hvad er det så, vi gør nu, når vi får sådan en kat ind? Jamen det afhænger lidt af størrelsen på killingerne, hvor store de er nu. De her, de er jo ret små. Lige sådan umiddelbart, de er stadigvæk inde under moren, men så tager vi selvfølgelig lige og laver et hurtigt sundhedstjek på dem. Alt efter hvordan temperamentet og adfærden hos moren er, og så vejer vi dem, så vi kan følge med i det hver dag, hvor meget de vejer. Og så opretter vi papir på dem, og så sætter vi dem egentlig ind i deres boks, og lige lader dem få noget vand og noget mad, og se hvordan mormis tager det hele. Jamen så skriver vi ud til vores fantastiske plejefamilie og ser om der er nogen, der ikke vil kunne passe dem her. Og der skal de egentlig være ude, indtil de er de her 1400 gram, så kommer de tilbage til vores dyrlæge, hvor de bliver neutraliseret. De bliver vaccineret, de får ormekur, de får loppekur og sundhedstjek. Og når de er gået igennem alt det og er blevet store og fine, så er de egentlig klar til at komme ud i en ny familie. Så nu gælder der en lang proces, hvor vi skal holde øje med dem, hvordan de har det. Og mormis i særdeleshed også har vi meget fokus på. Nu kan jeg mærke, at hun allerede har nogle flåt, og hun er egentlig også ret tynd, så noget kunne godt tyde på, at hun måske har været på egne poter lidt tid. Så hende skal vi også lige have tjekket godt op.